Hvad så? Der plejede bare at være sådan et pinligt børnebillede af mig, hvor jeg sidder på toilettet med bare røv og solbriller. Det stod lige her, så min røv var altid det første, man så, når man kom ind i huset. Så ja, jeg lagde det altid ned, når jeg kom gående forbi, så jeg ville bare lige fjerne det, så I ikke skulle se det. Ja, det er en gamle vane. Tror du kan vælge en af de der? Altså bare for at se, om du stadigvæk kan? Ja. Ja da. Au, for sat! Nå, så sidder hun selvfølgelig der med billedet. Det er ikke lige noget, I behøver at filme, dreng. Hvad er det, hun har på bordet? Nå, ja. Min mor har altid været sådan lidt alternativ. Sådan noget med krystalmesser og ja, et liv efter døden. Som hun så fik ret i. Tror jeg, hun kan høre mig? Mor? Mor? Tag krystallen! Mor! Mor! Mor? Mathias? Åh, for helvede, jeg troede lige. Mor, hey! Fokus! Herover, kom! Kommer du ikke lige herind? Jeg skal ud og mødes med nogen. Ja. Jeg synes, du er meget væk. Jeg havde faktisk tænkt på, om vi kunne køre ned til Mikkel sammen i dag. Ned til mig? Jeg skal ikke ud til kirkegården. Jeg har ikke lyst, så har jeg sådan en aftale. Vi kunne også tage ud til mindestedet, hvis du heller vil det. Mor, altså du kan prøve at ringe til Ida. Du skal gerne være nogen med derud. God idé! Jeg ved ikke, altså. Det kan være, at Mikkel han synes, det er for meget, at jeg ringer til hende. Mor, kom nu, mor! Ring nu til hende! Nej, det ved jeg ikke. Men du kan prøve at ringe ham op med dine krystaller der. Skal du spørge ham? Mathias. Jeg smutter. Vi ses. Mikkel. Jeg ville sådan ønske, at du bare var her. Og sagde, mor, nu gør vi sådan her. Hej Ida, det er Lene. Hej. Yes! Ved du, jeg tænkte, om vi skulle ses? Fedt! Ja! Kom, vi skal videre. Mathias, har du brug for hjælp? Hvor skal du hen? Til søen. Mathias, for helvede. Du må undskylde, at jeg var så dum. Jeg vil virkelig ønske, at jeg kunne hjælpe dig. Men det kan jeg ikke. Mor, hun har kun dig nu. Så du bliver nødt til at hjælpe hende lidt. Det er kun jer to.
Nej, du skal sgu da ikke køre nu. Mathias! Hej mor. Er du kørt endnu? Ja, jeg vil gerne med alligevel. Vil du komme og hente mig? Nede ved Maja Mikkelsted. Det er nede ved Fiskesøen. Okay, vi ses. Hej, Mathias. Hej, mor. Hej. Hej, Ida. Hej. Er du okay? Hvad så? Sidder du bare her og sidder? Ja, stolen er bare... Ja, så jeg skulle sidde alene. Ved du hvad? Jeg tror jeg faktisk heller ikke, du har gjort. Hvad så? Er der med dig? Der er ikke noget. Det kan jeg fortælle om i bilen. Kom, Ras, vent på os. Skal vi gå med dem? Nej. Jeg tror, de klarer den uden mig. Kunne vi drikke en bajer? Tak. Værsgo. Oj. Hvad er det dig? Ja, jeg spiser bare på banan. Ja. Så er der flere til os. Skål. Skål, dreng. Tak for hjælpen. Øj! Er der god? Hvordan er din banan? Ligesom de andre. Ja, okay. But I am no crown, but singing the blues.